Hey YouTube, og velkommen til. Denne video ser lidt anderledes ud, fordi jeg skal lige finde mit stativ. Stakat, eller hvad man siger. Og så sætter jeg lige op på mit stativ her. Og så retter jeg lige kameraet godt ind. Så jeg skal se, at der er faktisk, det er ikke bare at optage noget. Det kræver faktisk også noget. Og jeg kunne gøre det her. Og så skal jeg lige huske at sætte kameraet ordentligt og stiger på en rigtig højt også, så det er ikke bare lige at komme i gang. Det kræver træning. Der er måske mange ting, man kan gøre på en gang, eller lige i starten, som jeg kan som man ikke går på hænder. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke stå på hænder. Da jeg var yngre, der kunne jeg kun få en fod op. Og det tror jeg stadig, at vi kun ikke kan. Men, ja, det er jo sådan en flugrulle her, men det går da altså. Velkommen til Poulis Køkken i dag! Jeg synes, at i dag skal være lidt anderledes noget. Jeg har lavet toast så mange gange, jeg har lavet lasagne så mange gange, jeg har lavet kartoffelmospulver, og jeg har lavet andre ting også. Men! Nu skal vi til noget helt andet, og jeg tror, at det går i dag. Lidt tættere på. Kom. Følg med. Til mit køleskab. Jeg købte noget for en tid siden. Nemlig noget spaghetti. Sådan noget spaghetti her. Men det vælger jeg så ikke at bruge sådan for. Nu er det landskab. Jeg er nemlig ved at skaffe det her. Men det tager jeg lige en gang. Men vi skal jo blive over det der. Men der skal jeg jo lige over et andet skab. Hvis jeg ikke ser fejl, eller står den heroppe. Det er jo fedt, jeg har det andet sted. Prøv lige at vente. Den skal være her. Jeg så den her for nylig. Det ved jeg. Jeg er nu på det ene eller smart måde. Yes, der var det. Fundet. Nemlig sådan en smart dåse her. Og så har jeg nemlig, ris, eller spaghetti. Vi skal nemlig lave spaghetti i dag. Jeg føler mig lidt sulten, og den her sådan lidt smart. Der er til en person, og der er til to personer. Så jeg har ikke lavet spaghetti i lang tid. Jeg har faktisk ikke nu videre ud for at huske, hvordan man lige gør det her bedst. Så nu tager jeg lige kameraet med tilbage. Kom tilbage. Yeah. Sådan der. Men jeg kan huske, at jeg kan bruge en rydde eller en et andet til at have vand i. Så går jeg ned på huk. Ja, ikke ned på knæ, men ned på huk. Så skal jeg finde et låg. Ja, det må være super. Eller har vi en, der er lidt bedre? Ja. Den er så højløst. En røde eller hvad? Jeg er ikke så meget køkken, og jeg kan godt huske den, fordi den der. Jeg har altid en længe set, der var ikke noget, og det var den her. Den hælder jeg ned i. Sådan der. Dejligt godt vand. Skal vi bedre. Så kan vi gå over til min komfur. Skal vi sende for strømmen? Slag sprang, sagde det bare. Sådan der. Og så kan vi godt lige vippe den lidt op. Eps. Så tænder vi. Ikke lige der endnu. Lys. Der. Og så bare på fuld styrke. Og så kan du gøre den her klar imens. Så skal vandet bare koge, og det tager noget tid, og når det så er kogt, så er det noget med 8 minutter. Nu kan jeg se, at den kan tage mig i. Kom ind for. Godt ved. Alright. Ja, jeg har nogle arbejdsbukser på. Det her er arbejdsbukser. Det er det. De andre bukser, jeg har, det er ikke arbejdsbukser. Det er det bare ikke.
Det kan ikke, ja, det kan vi sådan. Nu skal vi bare lige vente til det her, det koger lidt, og så er det klar. Jeg må lige gøre lidt mere. Og lidt mere fra madpakken her. Dag, mens vi smurte madpakker. Det går sådan noget tid det her. Det er det med eller mad. Det tager tid. Ligesom det gør kærlighed også. Altså, det ved jeg ikke. Jeg kan finde på at bruge den der, altså. For eksempel når du kigger på en mad, slags madret, jamen det ser lækkert ud den der. Men smager den også godt. Sådan når du møder en person, jamen den person ser det godt ud. Hvordan er hans personlighed. Men nu er det ved at køre over, så jeg slukker lige for den. Og så skal jeg bruge begge hænder til det her. Ikke så mange. Nå, det blev bare til mange nok, vil jeg sige, men okay. Jeg vil lige sige, at jeg har husket at være svinget, men nu har jeg både min kamera og der er en her, der røg på gulvet. Den skal ikke med. Den skal alligevel fanges op, så den kan blive smidt ud derefter. Så ved vi, at den er tilbage igen. Så ned med jer. Så om lidt er der pasta. Hvad så med kødsovs? Det kan være, jeg laver det ikke engang. Jeg har også på en måde skal lige tænke mig at lave nogle nisseøer engang, hvis det var det. Jeg har også købt mig til. Jeg har også købt ananas og majs og bacon. Sådan noget, så bacon har. Men det ved jeg ikke, om jeg gider at lave lige nu. Det er det lige nu en test, om det er sådan noget her, jeg skal lave. Især på toast, hvor hårdt lavet lasagne, det færdigkøbte lasagne. Både smagt Bilkas, jeg har smagt Rema 1000, jeg har trods jeg smagt min nys lasagne. Netto ved jeg ikke, om jeg har nogen. Det skal jeg ikke kunne holde mig til, eller lige sige, at det har jeg ikke. Men jeg begynder at gøre klar til at finde med mere. Så det der. Ja, det begynder lige sådan noget nu. Men det kan lige få lidt mere tid. Men det begynder at ligne noget. Jeg kan lige hurtigt nå at give mig selv et shoutout med at sige husk at like og subscribe til min anden kanal, hvor det handler om modeltog. Der er måske nogle gamle december vlog derinde fra en år siden eller andre videoer. Men ja, der er der i hvert fald derinde. Den kan jeg lige i hvert fald råde til at vinde like og subscribe, fordi det er derinde. Det er jo min almindelige kanal, og den anden kanal, den skal sådan lidt mere i gang igen. Det ser jeg mange gange, jeg har både den kanal, og jeg har en gaming kanal, jeg har også en engelsk kanal længere, jeg har lavet en skide på i lang tid. Fordi folk vil gerne have, at jeg laver engelske videoer, men det gider jeg bare ikke at lave. Det er ikke lige min stærke kop te, som jeg drikker ikke te overhovedet. Jeg drikker vand, cola, kakao, juice. Hvad er det? Ja. Det er simpelthen lige det, jeg drikker. Det er ikke, vi kan se på den dampen. Det kan I ikke. Nå. Men i hvert fald lige husk at gå ind og like og subscribe til den. Fordi denne video blev optaget samtidig. Nemlig den 26. april 2020. Nå, det er jo tid. Yep, det er det. Ja, tak. Så er lige herover. Så er lige kameraet tilbage på mit stativ heroppe. Men jeg skal lige sætte en bund på først. Den bruger jeg som kamerastil. Sådan der.
Så det man gør, nu skal jeg lige på kameraet lidt ned, skal jeg se. Voila. I har ruden her, kan I se ruden? Kan I se ruden? Det kan I godt. Det er at tage tallerkenen hen. Skovler ned, ligesom en skovler til kanten. Det er lidt ud. Man kan også gøre noget helt andet. Jeg skal jo bruge det her vand her til en skid. Måske en lidt dum idé alligevel. Og nu lægger jeg spaghetti ned med håndvask. Det går rigtig godt der for mig, kan jeg se. Det går super godt. Det flyder rundt med spaghetti over det hele nu. Yeah! Jeg ved ikke om I fik det med, men der var måske det, at mens jeg havde vand ned, så måtte det for meget låget op. Så der er kommet spaghetti ned i min håndvask. Hvor lækker det lige. Lækker. Jo. Man skal alligevel gøres rent bedst, så ja. Altså, når optagelsen her er slut. Kom nu, det er med. Igen. Det skal jeg kunne løse at gøre. Det burde kunne lade sig gøre på det sidste op. Nå. Men der tager jeg sgu om en klæde. Au! For dævlen også! Det kan man ikke gøre. Men der selv lægger koldt vand i. Sådan der. Ja, det er så fedt nok. Nu rører det mere spaghetti i min håndvask. Fedt nok! I dag har jeg synes, at ja, min kommende gæst skulle gerne kunne lave mad. Og jeg er identisk, så det kan I se. Eller for det, I kan se. Jeg har nede i min håndvask, det er skide godt. Det er skide genialt. Hallo. Det er bare luk med mig. Hallo. Kom med mig der. Nå, så er den ikke lige. Sådan der. Så vi er også. Så har I sådan set spaghetti. Værsgo. Kan det gøres bedre? Ja, det kan det godt. Men det her det var bare en test, om jeg skulle lave sådan noget her. Eller om jeg skulle lave noget andet, i stedet for toast, eller varme noget i mikrobølgen, eller i ovnen. Jeg ved det ikke helt. Men sådan spaghetti. Velkommen.